En linje L har normal vektor A og B og et punkt P0, som ligger på linjen, og den ligger lige der, hvor den normale vektor starter på linjen L. Og så har vi et ekstra punkt, som ligger i planen, og den har koordinatsættet x, y og x og y. Og med de informationer vi har, så kan vi skrive linjens ligning, som er ax plus by plus c. Kan vi sige, at den er den samme som normal vektor prikket sammen med vektor p0 til p. Og hvis vi prikker begge to vektorer, så får vi ax plus bx minus ax0 minus by0. Og vi ved, at p0 ligger på linjen L, så hvis vi ganger det ind i selve linjens ligning, så kan vi isolere c, og så får vi cl minus ax0 plus by0. Og der c er det samme værdi som de sidste i den som den sidste værdi i den ligning vi får ved at prikke begge to vektorer, kan vi bare erstatte c i stedet for dens rigtige værdi. Måden beviset er taget her i bogen er lidt forvirrende, så jeg vil bevise det lidt anderledes. Jeg har en linjeligning, der hedder ax plus by plus c er lige med 0. Jeg har en normal vektor, der har koordinatsættet a og b. Og så har jeg et punkt p, som har koordinatsættet x og y, og p ligger bare i planen. Og et andet hjælpepunkt, som er p0, som har koordinatsættet px, x0 og y0. Og hvis jeg tegner en retning, som går fra p til normal vektor, så får jeg faktisk en position vektor p0 p på normalvektoren. Og dermed får jeg også at distancen d er parallel med normalvektoren. Og hvad betyder det? Det betyder så, at længden af positionen p0 p på normalvektor er lige med afstand d. Og det kan jeg så udnytte til at opsætte den her sidste sætning, som er her på selve beviset hernede, som ser positionen af p0 p på normalvektoren, altså længden af det er det samme som normalvektor prikket med p0 p vektor divideret med afstanden af normalvektor. Og når jeg så prikker det, og vi ved jo, hvis jeg prikker den anden vektor, så får jeg jo x plus by plus c, og længden er jo en normal vektor er jo kvadratrod af an plus bn.